Det er helligdag. Jeg er blevet klippet, og vi skal have fat i endnu et afsnit af Det Penge i Banken, som lavede overskud for tredje gang. I træk i sidste uge 137% i tilbagebetaling. I denne her uge, der skal vi først og fremmest til Frankrig, hvor jeg går efter det lave odds, jeg normalt går efter. Det er lidt højere end normalt, men jeg er nødt til at prøve Paris Saint-Germain af. De gæster Evian på søndag, og der var de, spillede de også for nylig i en pokalkamp, hvor de havde sat næsen op efter succes, men de leverede en forfærdelig indsats, som træner Carlo Ancelotti kaldte den værste præstation i hans tid som Paris Saint-Germain-træner. Og Evian-spilleren Dalian Vaz udtalte bagefter, at PSG-spillerne helt klart havde undervurderet dem i en kamp, hvor det endte med, at Evian sejrede efter strafsparkskonkurrence. Den fejl kan jeg simpelthen ikke tro, at Paris Saint-Germain de gør igen på søndag, hvor jeg er overbevist om, at de har a point to prove, som de siger på engelsk. Og derfor tager jeg chancen på totallet, som giver 1,72 hos NordicBet. Så rykker vi til England og The Championship, hvor de nærmer sig sæsonafslutningen, og Bolton er på besøg hos Cardiff. Cardiff har ikke blot sikret sig oprykning med to kampe tilbage, de har også vundet rækken. Så de har på ingen måde samme behov for point, som Bolton har, der kæmper en indædt kamp for at holde fast i den playoff-plads, som i bedste fald kan sikre dem genoprykning til Premier League i første hug. Der skal være en forskel i motivationen at se på grønsværen, og derfor satser jeg på Bolton. Total dog med den gradering, at indsatsen ryger retur i tilfælde af uafgjort. Også 2,20 hos Bet365. Sidst, men ikke mindst, vi bliver i England, hvor Colchester i League One stadig kan nå at ryge i fedtefadet og ende sæsonen med nedrykning. De gæster Carlisle lørdag, og ender kampen uafgjort, er det rigeligt for Colchester til at blive i rækken. Skal man så ud og levere alverden? Det tvivler jeg på. Carlisle har i forvejen spillet deres tre seneste hjemmekampe træk uafgjort. Colchester har spillet uafgjort i tre af deres seneste fem kampe. Også 3,5 går ikke nødvendigvis hjem på krydset, men det er et monster odds i den situation. Derfor prøves det af til weekendens højeste odds. Det var alt for den gang. Vi ses i næste weekend.